nu skal vi i gang med et af de emner, der diskuteres heftigt i, jeg tror stort set, alle landets skoler. Det er tøj, det er mode, det er mærkevarer. Men allerførst så skal vi møde en tilsyneladende, helt almindelig dreng, Tobias. Velkommen. Se nu på ham. Fra top til tå er hans tøj helt nyt. Men. Hvis man har sådan noget tøj på, som Tobias her, så er man offer for mobning og drilleri i skolen. Hans tøj er helt forkert. Det er bilkabras. Det er kedeligt. Der er levalletøj, siger de i skolen. Han er yt. I skolen drejer det sig nemlig om at have de kendte mærker og striber og krokodiller og navne på. Og Tobias har ikke et eneste af de kendte mærker på. Der er ikke andet at gøre, Tobias. Du må ud og klæde om. Og husk lige at blive klippet også. I mellemtiden skal vi se, hvordan rigtig tøj ser ud. Værsgo, scenen er klar. Vi skal se rigtig unge, årgang 1985. Okay, Tokyo, South America.
Ja, det var et modeshow for det amerikanske firma Esprit Visseau. Det er jo et af de største firmaer på det område. Det har en årsomsætning på 900 millioner dollars. Det er cirka 10 milliarder kroner. Firmaet siger, at det tøj, vi så her, det er noget for de friske, dem, der godt kan lide at se lidt smarte ud. Det tager jo et mange år at forberede sådan en kollektion. Folk overalt i verden, de bruger psykologer og sociologer for at finde frem til lige det rigtige, hvad enten man nu finder det i Tokyo slum eller i New Yorks Harlem. Og det vi lige har set, det var et frisk pust fra Californien. Det var altså mærkevare for fuld udblæsning, men nu skal vi se, hvordan Tobias ser ud efter en hurtig omklædning og klipning. Værsgo! Sådan skal det være. Med et slag er han blevet en vinder. Og lad os nu se, hvad der egentlig er sket med ham. Skal vi tage håret først? Når man skal være rigtig, så skal man være klippet på den måde. Man skal være permanentet, og man skal have fået farverreflekser. Kan I se dem på hårspidserne? Pris cirka 700 kroner. Halstørklædet er fra Nautico og i årets hotteste farvekombination. Skal vi tage det af? Op med det. Pris 179 kroner. Dunjakken, den kan fås i mange udgaver, men der er langt fra alle, der kan bestå nakkeprøven, som på den skal lige se. Nakkeprøven går ud på at finde ud af, om det er det rigtige mærke. Det er det. Gary. Så koster det også kun 1.790 kroner. Skal vi tage den? Det er varmt. Så skal vi se, hvad du har indunder. Først en sweatshirt. Møb. Det er altså ikke ligegyldigt, hvad der står, og specielt ikke, hvad der står her. Marco Polo. Det kunne også være Kappa, der jo for alvor kom frem, da det amerikanske OL-hold brugte disse mærker. Pris 398 kroner. Så har du noget ind under her. Og der kom den. Der er den. Der er den. Poloskjorten. Der kostede. Den er så populær, så mange forsøger at snyde. Bare herhjemme er der 10 retssager på vej mod folk, der har kopieret denne lille der. Pris 399 kroner. Så er der et bælte. Her er der også sådan et lille dyr. Pris for det her bælte, 199 kroner. Bukserne, klassiker, cowboybukser, men det afgørende er her, mærket, og der gemt bag Levi's. Bukserne koster 429 kroner. Sokkerne, det er altså heller ikke ligegyldigt, også en mærkevare. Pris 108 kroner, og når vi nu er hernede, skoene, det er en historie for sig. Det skal nemlig være sejlersko, og det skal være Dockside. Det står der. Det er meget let genkendeligt. Dockside er femdoblet på de seneste år. Pris 848 kroner. Så mangler der kun en enkelt ting. Det er rygsækken. Endnu en gang er mærket afgørende. Det allerbedste er en rygsæk fra et skiudstyrsfirma. Den her er fra Salomon. Pris 248 kroner. Sådan skal han altså se ud, skoleeleven årgang 1985. Men lad os lave en sammenligning, fordi hvordan var det egentlig, at Tobias så ud før? Det skal vi se nu. Værsgo og kom ind. Anders og Tobias, Tobias og Anders er tvillingebrødre, og det er altså lørdagskanalens prototyper på årets skoleelever. Anders har kostet i alt, Anders har, når man er tvillingebrødre, så kan det være svært, selvom I er blevet klippet,
I alt har Anders kostet 5.298 kroner, inklusive klipningen. Tobias her koster, måske skulle tage den her, for man kan sammenligne. Tobias koster 1.570, altså næsten 4.000 kroner forskel. Det eneste, som jeg kan se, det er, at der mangler mærker her. Og det er det, det hele handler om i skolen i dag. Og det er det, vi skal høre mere om.